Mit morbærtræ, Annes Petersen. Jeg ved et vældigt morbærtræ, med kronen fuld af bær, og jeg spørger: Hør, du morbærtræ, sige, hvorfor står du der? Men det svarer ej, mit morbærtræ, kun kronen nønner fint, og det er som om det smiler blidt af dette og er hent. Når ja. Så lad mig male dig mit morbærtræ i ord, og det nynner bare videre og svarer ikke spor. Så maler jeg mit morbærtræ på bunker af papir, til det står strungt og dejligt som et mosklædt, flot gevir. Men alligevel, der mangler et og andet ved mit træ, trods stammens grå livagtighed og kronens svale lag trods alt dets fine velskabthed her på mit stafeli. Der mangler kronen sagte nyn og duft af krydderi. Og nu ved jeg, slemme morbærtræ, hvorfor du groede der med stamme, grene, kronehæng og tunge bær. Din duft vil spotte grænsen for en skrøbelig forstand. Din nynnen blidt fortælle om de ting, jeg ikke kan.